Hej, jeg hedder Frank. Jeg er ansat her hos Fyns Kranudstyr, og jeg arbejder i det eksterne salg. I dag har jeg taget en faldblok med fra MSA. Den er det, der hedder Leading Edge, det vil sige, at den er godkendt til brug ved skarpe kanter. Derudover har man et behov for at bruge den overhovedet, så den er godkendt til det, hvilket også fremgår af de påtrykte piktogrammer. Men den har også den fordel, at man også kan bruge den til vandret brug. Gør man det, så kan man se her, at hvis man anhugger blokken i et ankerpunkt, jamen så vil blokken egentlig 360 grader rundt om sig selv hele tiden arbejde med den mand, der går ud for inden. Skulle faldet opstå, jamen så har vi en stødabsorber, der tager det ved en skarp kant. Selve blokken bygget op af selve blokken i midten her, og så har vi den her beskyttelseskappe skråstreg ring, som både fungerer som et godt greb, når man skal håndtere den og transportere på selve blokken. Derudover så har vi et transparent hus, så man altid kan se, jamen er der nogle ting, vi ikke ønsker inde i vores blok, det vil altså vand, fugt, hvad ved jeg, så kan man se det. Al indmaden i blokken er i rustfrit stål, og det gør selvfølgelig, at man opnår en større levetid på blokken. Hvis du har spørgsmål til blokken, som i øvrigt kommer i 6, 10 eller 15 meter kabel, galvaniseret wire, jamen så tag endelig kontakt til mig eller en af mine dygtige kollegaer, eller søg information på fku.dk.